Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den her video her. Jeg skal nok lige huske at sige, at jeg skal reklame, inden den her video den starter ud, fordi... Jeg ved ikke, hvad det var. Det var et pistegn. For den her tur har jeg altså blevet inviteret på af Sephora. Eller Sephora. Men det er altså helt selvvalgt, at jeg har valgt at vlogge den her tur her. Jeg laver lige sådan en lille intro her, for bare at sige, at jeg håber, I vil nyde den her vlog her. Og fordi den lidt manglede en intro. Den her vlog her er okay gammel. Den er lavet for noget tid siden, men den er stadigvæk super hyggelig og super god. Og som jeg sagde tidligere i år også, og i en anden video, som jeg kan lige sætte i beskrivelsesboksen, så har jeg en masse rejsevlogs liggende, som jeg bare har ikke fået redigeret, fordi jeg bare ikke har haft særlig meget overskud. Men jeg håber, I forstår, og jeg håber, I vil nyde den her vlog her alligevel. Jeg vil gerne sige, at vi sidder på en Michelin-restaurant. Vi får noget god mad. Ja, så får vi også noget god vin. Det filmer nu. Okay, så vi er kommet til Paris. Med... med Sephora! Eller sidder det Sephora? Jeg er så dårlig til det. Hedder det Sephora eller Sephora? Sephora. Nej, vi spørger mesteren. Hedder det Sephora eller Sephora? Altså, det kommer an på, om du snakker dansk eller engelsk. It was at this moment that he knew. He fucked up. Så vi har lige fået noget mad, og det var super lækkert. Og det her det er egentlig bare sådan en lille hyggelig endagstur, vi er på, hvilket er super cool og mega nice. Vi er nu her på vej hen til eventet med Sephora, eller Sephora. Det er lidt i tvivl om, hvad det egentlig er sådan korrekt hedder. Jeg glæder mig super meget til at se en masse lækre og nye produkter, og bare hygge mig mega meget. Jeg er kommet ud i lufthavnen nu, og jeg har lige købt mig noget mad. Hvor sygt var det forsinket, men nu skal vi åbenbart borte midt i det hele. Og så skal vi hjem igen, så det er bare en hurtig lille hyggetur. Jeg er så træt. Jeg er også træt. Det var alt for min lille Paris-vlog her. Jeg håber rigtig meget, at kunne se med, og det var hyggeligt at se. Så lover jeg at vende stærkt tilbage snart, men det kommer til at ske i mit tempo, og det håber jeg, I har forståelse for. Men tusind tak, fordi I ser med, og tusind tak for jeres støtte altid. Det sætter jeg rigtig meget pris på. Husk at like og subscribe, og så ses vi bare igen i min næste video. Hej!